Velkommen til. For lidt tid siden fik jeg min første rang i sæson 3, nemlig guld 3, så i dag hopper vi ind og spiller noget mere ranked. Er du ny på kanalen, håber du lyst til at abonnere, det gratis, så kunne være mega fedt. Husk at bruge kogon i item shop, hvis du skal have nogle skins eller andre ting fra shoppen af. Det vil jeg sætte et meget stor pris på. Mangler du en ny taske, du vil tjekke den her sindssygt fede taske ud, jeg har. Den er super lækker, dejlig at på. Hop ind og find den og meget andet på kogon.dk. Så nu er vi altså hoppet ind i ranked Fortnite, og lige nu der er i guld 3. Og skal vi ellers bare ned og have alle medaljerne under. Vi har så mange kælder som muligt, og se hvordan det kommer til at gå. Medaljerne de altså er hernede alle tre, så jeg tænker bare at flyve ned til Redline hernede. Og hvis jeg er der til andre challenges eller andre ting, som prøver at spille, så skriv det ned i kommentarfeltet. Og hvis vi ser mere ranked, så husk at give videoen et kæmpe stort like. Og de sidste sæson, der kommer faktisk i Unreal. Og lige nu der er i guld 3, så altså et lille stykke væk, men hvis du kunne tænke at se mere ranked, så like videoen. Og bossen går rundt derinde med den. Vi lander altså herover. Jeg har lige fået lootet en lille smule op, inden vi kunne tage derhen. Hvad kan vi få? Det var ikke så godt, men altså, vi har en combat indtil videre. Hvis ikke du flyver derop, kan jeg ramme noget? Det tager som nej. Der var der ikke sådan super mange våben. SMG der, var der sådan en lille smule fæsen. Vi får poppet colaen. Lad os prøve at løbe videre hen til bossen herovre. Selvom jeg tror, at der var andre land her. Der er et medkit. Og så en armbox her, den vil jeg gerne have. Der var minis. Hvis jeg tager også med. Jeg tror ikke, jeg nok skulle til at tage en ud nu. Har du shotgun? Please sig det. Der er en gatekeeper. Hvor er det lækkert. Sådan der, så skal vi lige have den med. Der var en til en PC. Der er en rigtig spiller nu. Wow. Jeg tror, de gør sådan her. Har en lille smule brug for. Så de prøver på prøver noget healing. Nemlig ikke nogen mats. Så det er lidt kritisk. Der tror du fighter. Der skal vi op. Men hvorhen er de så? Har jeg ingen idé om. Nu må jeg slå mig op her. Er der så nogen? Det ser ikke sådan ud. Så må de næsten have været nede under. Bossen går altså rundt dernede. Jeg kan lige skyde lidt. Kan du komme op til mig? Og I er færdig nok. Så tager vi det bare lige. Så tag på at dø. Yes. Så står vi den der. Den er sindssygt god. Og medaljen. Og så vil jeg altså bare gerne lige have en farme nogle mats, fordi jeg er så lidt. Hernede. Du er så slidt. Nice. Du havde rigtig mats. Det var lækkert nok. Så skal vi bare videre fat i de andre medaljer. Der er også fotrim, men jeg ved ikke, om det er en AI, eller om det er en rigtig spiller. Det er ikke godt at vide. Vi tager bare videre. Jeg tror ikke, der er biler med i ranked Fortnite. Men så kan vi lige tænke, om der er noget hernede. Nope. Den er altså helt tom. Vi skal så bare løbe rundt. Og Nitro Fist er altså heller ikke med. Så der er mange ting, der ikke er med i ranked. Men altså medaljen herude, den er altså ikke blevet taget. Så der tror jeg, der er nok lige, vi skal hen. Og zup. Så har vi fuld liv, fordi Nitro-medaljen, og der ikke er andet sådan en mobility med. Den er altså meget god her til at komme rundt på mappet med. Når vi så får den medalje, så skal vi altså bare ud og gå amok med folk. Jeet! Så vi har Nitro nu, og så går det ekstra hurtigt for at komme derhen. Jeg ved ikke, er medaljen taget? Ja, det ser ud til, at den ikke er taget, når man ser på kortet. Så hvis medaljen bare ligger derude, det kunne det være ret nice. Der er virkelig ikke nogen, der er landet herude. Det er altså ret vildt, fordi denne medalje, den er altså rimelig god. Lad os prøve, om vi kan finde den. Det ser ikke ud til, at den er hernede. Vi skal nok ovenpå en tur. Så, det lige at gribe fat her. Så er det sikkert her, den ligger. Et eller andet sted. Det er den. Jeg var tæt på, at jeg kunne finde den. Så tager vi den der med. Okay, super. Så er vi altså, jeg er uendelig nitro nu. Så nu tager vi heller ikke fall damage. Det er så nice. Der er faktisk en spiller. Jeg skal sætte lige ind i zonen, fordi jeg har taget en lille smule skade af at være herude. Så lige få poppet medkittet, mens vi glider fremad. Lad os prøve at se, om der kommer en spiller. Det gør der. Det er noget, hvor vi også har været. Nu blev det læst rimelig meget. Jeg tror, det var en diamond-spiller, så det ud til. Sindssygt nok. Hvor er de næste, vi skal fejle? Jeg er så klar nu. Det eneste mangler bare den der medalje, hvor vi får uendelig skud. Ellers så har vi alt sammen. Så er det bare, om de er frem og fejle mig. Altså ikke helt sikkert. Det ser ret tomt ud lige her. Men der er skud derovre. Yeet. Der skal vi så meget hen. Giver den rimelig godt gas, den lyder til. Hvor var der sådan nogen? Jeg tror, medaljen lige er død. Lad os lige prøve at tage op og kigge. Der er der en. Nice. Og medaljen er ikke blevet nu. Jeg skal også lige passe på, at der ikke kommer andre spillere, fordi altså rigtig mange fodtrin. Så, yes, jeg fik der. Så tager vi den der. Yep. Og det er lige det, jeg snakker om. Så kommer de frem lige når vi får medaljen. Vi kan faktisk droppe med en shotgun dernede. Ikke så godt. Så tager vi altså den der shotgun. Altså, de er så aggressive lige nu. Jeg skal bare ud herfra, men desværre har jeg mistet min Mythic Shotgun. Det er knap så fedt. Lad os lige få vendt vores medalje ved helt op en gang. Og så kan vi bruge vores Flowberry. Jeg skal så lige have fightet den. Og for 24. Er du her dernede? Ej, jeg var lige ved at kunne skyde dig. Du er rimelig slidt nu. Gå herned. Men du skal væk. 78 fed. Nice. Det var et til kill, og lige ud i min egen boks. Det er lidt mere roligt, men det er altså ikke der havde min shotgun. Der er dog en lille af en. Colaen. Den får vi lige poppet. Og fik vi kan. Og Storm kommer også. Så vi skal faktisk bare afsted. Så må vi fight hende, der har taget min shotgun på et andet tidspunkt. De har ikke noget med her. Så
kaktus, det kunne være ret nice at finde. Så er der altså nogen hernede, og sådan spiller der. Ej, jeg kommer til at skyde kaktuserne. Hvor skal du hen, Marker? Du er så snil. Det har du altså ikke tid til at poppe. Min. Hvorfor skader min combat så lidt? Det var da ret slemt, synes jeg. Vi fik kældet. Det var altså lige Eminem, der lige skulle ud der. Lige få poppet noget mere her. Nu kommer en. Han får 33. 22. 37. Jeg skal lade med en våben. Jeg er så på laser så hårdt lige nu. Jeg kommer efter dig. Det skal du være en sekund i tvivl om. Hvor tror du dig, der har den? Og lige dernede. Ej, jeg har ikke set, jeg skød. Åh, det må være dig, fordi den er guld. Ja, det er det også. Så har vi den tilbage igen. Jeg får den hører hjem igen. Og medkættet. Bare tre stykker. Så får vi da lige poppet det ene. Vi får fuld liv. Super. Så har vi noget flowberry. Kan vi også lige få poppet. Så tager vi den nye med. Så er vi klar til at komme ud og fight endnu flere. Rundt måske så op på Loot Island. Der er en anden fight op nu. Så er der fight op. Det er så klar på. Jeg ved dog godt bare lige. Yep. Jeg skulle til at sige, at jeg skulle finde Rift, men det er lige her. Så er det bare ind i den og... Jeg skal komme op og fight ham derop. Hello? Skal vi fight? Du er klar på det? Jeg ved ikke, om du er. Gå ned. Gå ud herover. Det var et dejligt nemt kettle. Hvad har du så i gatekeeper der? Har du 5 skud? Det har du faktisk. Tag altså den i stedet for at combatten. Gatekeeper gør altså noget mere skade. Der kommer en ny en. Det var også rimelig godt ramt. Fordi de slutter ned. Kom her. Okay, du er da ret forvirrende fejl. Du er lige dernede nu. Du kan altså ikke komme ud. Så har vi din mats. Så tager vi ned til fladet igen. Så vi kan få kørt op den her gang. Og så ned på, der er 5 andre tilbage. Vi har altså 8 kills. Og det nærmer sig. Mangler kun en fjerdedel nu. Hvad får vi? Hvad vi kan bruge, eller det? Det er ret standard. Det er ret standard. Og de der enforcer, eller hvad hedder det, DMR, den skal jeg ikke bede om. Så vi skal bare videre igen. Måske lige på 5 flowberry. Så tager vi launchpadden. Så bliver vi sindssygt højt op. Og hvorhen er folk så henne? Der er en, der tog en rift der. Hvor skal du hen? Jeg kommer til at følge efter dig. Jeg vil altså meget gerne fight dig. Er de her? Ja. Hej. Du har dashes på ryggen, kan jeg se. Så vi skal være lidt klar på. Jeg er så klar til fight. Det er min. Hvor hurtigt til at komme ud. Dernede nu. 26. Så jeg har healing medalje. Så når jeg bliver ramt, så healer op igen. Så meget godt. Kom der altså for 102. Så kan vi bare lige vente lidt, fordi nu healer vi op igen. Det virker til at være en rimelig god spiller. En, der er okay. Ja, det er en, der godt kan finde ud af det. Storm den altså også, jeg kommer ind nu. Og vi er lige akkurat igen. Så går det en lille smule frem. Skyder lidt. Altså lige derop. Kom så. Du sidder der på rampen. Vil du gerne kigge frem? Den ser meget godt. Så det er en, der virkelig har styr på det. Nu trykker stormen igen. Så, vi skal bare afsted. Du kan dem alt om at fejle mig. Og jeg er så meget hurtigere, fordi jeg har en nitro. Vi skal dog lige huske at ramme det der grønvand, så vi ikke kommer til at løbe på det sådan der. Så vi kan have dash lidt. Så videre til der en rimelig god spiller tilbage. Ud af de 4 andre, der er. Der er en bag mig nu. Effekter. Jeg kan ikke huske, om det var dig, eller om det var en anden, jeg fightede lige før. Jeg har helt glemt skinnet. Men det finder vi ud af. For det kunne godt være, det var det skin, der vi fightede med den. Det virkede lidt for nemt, at bare skulle 2-3 skud til. Så jeg er lidt i tvivl om det. Jeg rent faktisk var hende. En derovre. Ramt ikke du? Jo, 24. Tænd op på toppen af bakken. Og det er de næste zoner, kan jeg se. Så der vil jeg da gerne have den. Så tror jeg også, vi snupper den der cola i stedet for minis. Jeg er lige hernede. Så. Hvor så slidt. 53. Jeg må næsten have dig fightet lige før. 26. Du cracked. Så. Cracked igen. Den er så slidt. Du er ekstra mat til anden. Det er en lille smule. Dejligt. Er det her? Ja. Effekter. Sindssygt. Så skynder man sig lige ud og... Jeg tager din mats. Så er jeg altså bare klar til at fight den sidste person nu. Måske skal vi lige have poppet et medkit. Der vil altså ikke snipe, så det gør vi lige ind i den her boks her. Så nu er der kun én enkelt spiller tilbage. Og det derovre, det var helt klart den sværeste spiller i lobbyen. Men hvorhen gemmer den sidste så? Det er virkelig godt at vide. Jeg kan lige få poppet noget flowberry. Bare lige sådan 25. Du er dernede. Okay, spændende. Du sidder simpelthen dernede. Du står med altså. Jeg skal til at rykke nu. Du skal ud i din lille fine boks, du har dernede. Du kommer sikkert til at tage det der vand der.
så bare altså den der vej der. Også så bygget derovre. Der er du. Frem for. Jeg er pænt meget. Kommer ned til dig. Det er altså. Ja, så er man bare så gøre. Så fandt jeg altså et raid-spil. Og hvis du kunne lide, så skal give den et kæmpe stor like. Og lad os bare sige tusind tak, for at du så med. Vi ses i næste video.